Så er vi tilbage hos Jack på Mercury Farm, og i dag starter vi så næsten, hvor vi slap sidste gang, fordi som man kan se, så er der blevet lidt grønt farve på markerne, og nu skal vi have spredt noget gødning. Som man nok kan se, så marken vi kører på her nu, det er den mark, som er Mary i sidste del. Putte nogle kartofler i jorden i, og det ser ud til, at de vil sådan lige så stille og roligt begynde at komme op ad jorden. Og nu hvis der er nogen, der tænker på, hvordan det lige er gået med traktoren der, som ikke ville starte, da Jack han skulle hente den ved marken, der efter Mary havde kørt med den. Jack han ved det ikke helt endnu, fordi at aftalen blev, at den blev bukseret om på Marys værksted, og så skulle hun så prøve at tage et kig på den for at se, om at hun kan få gang i den igen. Fordi at sådan som det er lige nu, så har Jack jo kun én traktor tilbage. Så at Jack kom ud på en anden mark, og som man måske kan se, så er der sådan et vissen ting her histe pis, men det er så fordi, at der lige var lidt ukrudt på den her mark, men det har Jack så fået has på med at få det sprøjtet med marksprøjten. Og nu når at marken her er blevet gødet færdig, så skal vi til en anden opgave, som er lidt anderledes end det, som Jack plejer at pille med sådan på en måde. Så er det slut med gødningsspredning, når vi lige kommer til enden heroppe, i hvert fald for i dag. Flyvemaskinen. Og så skal vi så bare lige hjem til gården og få det sidste her med. Fordi at nu er Jack jo så heldig, at nu kan han bare sådan på en måde sådan lige så stille og roligt læne sig tilbage og vente på, at alle de her fine afgrøder på hans marker, de sådan vokser, og så det bliver klar til, at det skal høstes. Men det var så ikke planen, at Jack han bare skulle gå og fise den af, fordi nu er det sådan set meningen, at Jack han skulle simpelthen ikke kunne prøve at tjene lidt penge på en anden måde. Og nu skal vi lige hjem og have stillet gødningsbrederne her. Og så skal vi have fat på en vogn. Så fik vi en vogn bag på traktoren, og nu skal vi så ikke køre sådan specielt langt, fordi at vi skal lige over til marken, som ligger herovre bagved. Og nu vil Jack så lave sådan lidt en anderledes parkering i op ad hegnen her, hvis nu ellers at man ikke lige rammer ind i de der stolper, der står i hjørnet der. Nu vil Jack parkere vognen sådan rimelig tæt op ad hegnen der, og det er sådan en bestemt grund til at stoppe traktoren, og så bliver vi sådan til at gå på føerne hjem til gården, fordi at Jack han har fået en lille arbejdsopgave med at høste den mark, som ligger lige derovre, hvor han stillede traktoren lige før. Så kom vi op på nakken af majtaskeren, og så er det bare med at få høvlet noget ned af den afgrøde, som står på den her mark, som skulle være raps. Og nu kan man måske regne ud, hvorfor det var, at Jack han stillede den der vogn, der sådan så tæt op ad hegnet i den anden ende, som han gjorde. Og eftersom at sådan en majs her, det ikke giver sådan helt vildt meget, og marken her nok ikke sådan helt
vildt godt gødet, så kan der nok godt køre sådan nogle runder her, inden at det bliver nødvendigt at tanke af. Ja, det går stille og roligt fremad. Dækken er sådan cirka ved at være halvfærdig med at høste marken nu. Nu er det faktisk kun anden gang, han skal hen til vognen og tanke af. Og man kan måske se, hvorfor at det var lidt smart at parkere her. Fordi at for det første, så kan jeg ikke lige bakke hen over hegnen her med sneglen fra majtasker. Men så behøver han heller ikke gå så langt nu, når at marken er ikke lagt så langt væk fra gården, altså det er smart lige at holde der på hjørnet. Og nu må se jo meget, at den sidste del af marken kommer til at give, om at det hele kan være på ét læs i vognen her. Det kan måske godt være, at det kommer til at knibe lidt. Og nu skal Dagnus også have det her raps her afleveret et sted, når han ellers bliver færdig med at høste marken. Så blev Jack færdig med at høste marken, og det passede faktisk så fint, at alt det der raps, der det kunne lige nok til at være i vognen. Så nu skal mig og taskerne bare stille hjem på gården, og så skal det der raps, der så køres til sit bestemmelsessted. Og nu kender Jack jo meget godt vejen til, hvor at, det der raps, der det skal afleveres, fordi at det var faktisk der, hvor han havde den der natkøretur i sidste afsnit for at hente den der Case International traktor. Så er vi lige ved at være ved bestemmelsesstedet, fordi at vi skal nemlig lige herind for at læse af. Og nu når Dex så har fået læse af, så kan vi lige køre en smut forbi Marys værksted for at se, om der sker nogle spændende ting derinde, vi skal videre med en anden ting i dag. Så er vi lige rundt omkring hjørnet ved Marys værksted, som ligger hen til højre. Og så kan vi lige tage en kig på, om der måske skulle være nogle spændende ting, man kunne lure på herinde i dag. Og der kan han så lidt interesseret i at finde ud af, at Mary hun kan fikse hans gamle traktor. Den står så derovre bagved, og der står så også noget spændende værk, kan man se. En traktor med nogle store, brede tilhjul på. Og der kan vi lige måske prøve at kigge ham af nu, der er så låst her, for nu Mary ikke giver dem ud. Han er på arbejde nu. Og det kunne faktisk godt ligne Jacks gamle pickup, der står der, som er blevet malet en fin rød farve. Og så står der sådan en lidt måske gejlet Volvo-traktor der. Og her der står den Case International traktor, som er der, kan hente midt om natten. Men nu vil vi så nok vente med lidt senere med at finde ud af, hvordan det går med Jacks gamle traktor der. Men nu skal Jack jo også videre, fordi at nu skal vi tilbage til gården og have fat på en anden maskine, og så skal vi ud på en lille oplevelsestur. Ja, så kommer vi tilbage til gården igen, og nu har Jack så fået rundballevognen bag på traktoren. Og det er så fordi, at nu skal han så lige have den læsset med et læs rundballer, hvis ellers det er til at få fat i, men de må stille ind i det her træls hjørne her, fordi at
Nu skal jeg dække dem ud og besøge et bestemt sted, fordi at, som der måske er nogen, der har lagt mærke til, så er Dex eller Sugoro kontobeholdningen lige pludselig sunket temmelig kraftigt, fordi lige nu der har han faktisk kun 16.000 tilbage på kontoen, i modsætning til de der mange, mange penge, som Jack han havde, altså havde sidste gang. Og det er så fordi, at Jack han har lavet endnu en satsning ud over at så sojabønder næsten i al hans jord. Fordi at Jack han har nemlig købt et nyt område, som er blevet lagt ind under gården. Og der er vi så lige på vej hen nu. Så er vi næsten ved at være fremme, fordi at Jack han har nemlig købt over det landområde, som vi ser her. Nogle går nok meget nedvisende marker, men en anden ting, som hører til her, når du lige kører over på den anden side og kigge bagefter, er nemlig det, som ligger her. En gammel grisegård. Stuehuset i gården og maskinhusene og sådan noget godt nok væk, men der følger lidt maskiner med, fordi her kan man se, der står en gyldevogn og en møgspørger. Og nu er det som på en måde godt, at Jack han har gemt nogle af de her gamle rundballer, fordi de kan jo fint bruges til strøelse til grise. Så det bliver så det nye, som at Jack han vil udvide med her nu. Det bliver han vil til at have grise samtidig med, at han går og ruder med noget alt det andet. Og så skal han også have gang i nogle af de marker, som ligger her rundt omkring. Og der følger faktisk også flere maskiner med det her stykke jord. Og nu overvejer jeg ikke så lidt, hvad han skal her, fordi som man kan se, så står der en masse træer her, der er sådan noget vissen ting og sager, som står imellem de her træer. Og der kan overveje faktisk, om han skal fælde en masse af alle de her træer, og så tage de tre marker, som hører til det her område. Nu den ligger her til højre, den hører så ikke med. Men marken, som ligger til venstre her, og så to andre, som ligger bagved her, hører med til det her lille område her. Og nu er så der kan fælde de træer, der står her. Og så lader de her tre marker sammen til en. Og så også fældet alle de træer, som står herovre bagved herovre. Så det kan faktisk godt blive en fin stor mark. Og nogle af de maskiner, som følger med, står så her. Og det er så nogle fine gamle maskiner af ældre dato. Og blandt andet den her gamle Farmel 708 traktor. Ja, og nu kan man sige på en måde, at jeg kan mangle sådan set en traktor, fordi lige nu der har han kun en traktor, så følger der så også en gammel plov med og en gammel harve, og så den her såmaskine, som står her bag. Den her såmaskine er simpelthen godt nok en gammel en, så er det faktisk sådan en lidt fin såmaskine den her, fordi den kan begge dele, både så og afgrøde, og så gødning samtidig med. Og så har den også sådan en nogenlunde bredde, men i forhold til den, som Jack han har hjemme på gården, så er den sådan set ikke specielt stor, den der. Så nu må vi se her i de næste afsnit, der kommer her, hvad det Jack han så finder på at gøre ved det her område her. Men nu er klokken ved at være 5 om eftermiddagen, så nu er det vist på tide, at Jack han kommer hjem til gården igen. Så er det blevet tidlig næste morgen, og Jack han er så blevet vækket af nogle meget trælse gæster. Fordi at Jack har fået besøg af politiet, hvilket ikke er sådan skide godt, fordi at Jack han er faktisk ved at være lidt mere på den end med på den. Fordi at politiet kom og bankede på døren. Og så spurgte de ham om nogle af de maskiner, han havde på gården, hvor han lige havde dem fra. Blandt andet såmaskinen og den der aftopper til kartofler. Og en anden ting, som lige pludselig blev kommet snigende måske her midt om natten. Nemlig den her Case International traktor, som Jack han hentede der midt om natten. Og den forstår Jack ikke lige, hvordan den er kommet der. Og det prøver han så også på at forklare de der politibetjente. Men desværre så har Jack meget svært ved at overbevise dem om, at
han ikke har sådan kommet til de der maskiner på uærlig vis, fordi at han siger, jamen, han har snakket med hende der Mary, de har lavet byttehandler med både det ene og det andet, det tredje og det fjerde, men der er så nogen, der har set, at Jack kan hente den der internationale traktor, og nu har Jack jo så også selv sagt, at han hentede en bil samtidig med, og lige nu, så ser tingene desværre ikke sådan specielt godt ud for Jack. Så er det blevet lidt senere oppe i formiddagen, og Jack han prøver så godt som han kan på at overbevise de der betjente om, som er kommet, at han ikke har noget at gøre med tyveri af diverse maskiner og biler og alt muligt andet. Man kan sige, at han har måske lidt et forklaringsproblem med traktoren og bilen, eftersom at der er et vidne, som har set ham, og som kunne så se, at det var ham, som kom med traktoren der dagen før og afleverede de der raps der. Og nu har han ikke så sagt til de der betjente der, som er kommet, jamen hallo, nu kører vi op til det der værksted, som min der Mary har, så kan I se, hvad der står der. Men som man måske kan se her, er hele skidtet tømt. Der er ikke noget som helst tilbage. Og den sidste udvej, som Jack han synes der så var, det var jo også at sige til dem, jamen hallo, hende der Mary der, hun arbejder på udspænderiet. Og så har politiet så kontaktet udspænderiet, altså fabrikken der. Og de har aldrig nogensinde haft kendskab til en, som Harry Mary, som har arbejdet på den der fabrik. Så det går ikke specielt godt for Jack lige nu.